Nu vil Adam sige noget klogt. Jamen, halløjsovs. Nu har vi jo set, at den skaber elektricitet ved hjælp af lampen, og nu vil vi måle, hvor meget elektricitet. Du kan lige vise, hvordan vi vil måle det. Så det er hernede. Så. Jamen, vi har lavet en generator, som består af en magnet og en spole. Og når den magnet den bliver drejet meget hurtigt rundt, så skaber den en rotation, som skaber elektricitet. Og det var det H.C. Ørsted, han fandt ud af, at magnetisme kunne påvirke ledninger. Og så derefter Faraday, der fandt ud af, at man kan skabe elektricitet ved at rotere en magnet foran en spole, ligesom vi gjorde i dag. Så ved hjælp af rotation, så kan en magnet skabe elektricitet, og det er det, vi vil vise i dag.